dudes got my dreams worked out. It's 501. No matter what, I got my dreams so tight. It's 501. Well, 501. Well, 501. No, you can't have fun. You got my jeans real tight. It's 501. Well, 501. Well, 501. Man, no, you can't have fun. Yeah. Så Tacky Tones med 501. Her bagved mig står Jes og Jakob fra bandet. Og hvem er Tacky Tones egentlig? Du har dyr i håret. Det er faktisk rigtigt. Det er rigtigt. Det er lige sort. Det er faktisk en lille sort satan. Kan du se den? Ja, der ses den. Okay. Hvem er Tacky Tones? Det er René og Lerunge og Jakob og mig. Og Jes. Ja. Hvordan vil I beskrive jeres musik? Som rockabilly, som man spillede i 50'erne, før man fandt ud af at bruge keyboard og alt sådan. For dengang før elbassen var opfundet simpelthen. Hvordan kan det være, sådan fire unge fyre, som jeg har slået over rockabilly? Det vil da mere være rock eller sådan noget? Jamen, det er også rock. Ja, det er jo også rock, og vi er sådan lidt mentalt forstyrret, så vi faldt over den her musik, og så tænkte vi, det kunne være sjovt, og så... Så får vi nogle penge fra revalidering for at spille sådan noget også. Ja.